Maja spiser en af min mors retter og går ud af dør og laver en hjemrøveri. En hos gammel dame med epilepsi. Gammel dame med epilepsi er bange for fucking perker med hue med huller i. Begynder at skrige, min hånd på hendes mund, min ven i hendes pung. Maja løfter hende over i seng som en hjemmehjælper og overlader hende til hendes epilepsi som en hjemmehjælper. Maja siger til min mor, hun trænger til en, der laver strøg på hendes ryg og hjælper med kartofler. Min mor siger, det handler ikke om strøg og kartofler, hun skræller selv. Eller to døtre, der skræller hun har. Hvem er min mor uden hendes tørklæde? En kvinde med grå hår mellem de sort. En kvinde med kusse, der er død som potteplante og præstens kat. En kvinde født i flygtningelejre, der bliver smuk og ung, men gammel nok til at gifte med en mand. Dig, du vil have hash.